Den 24. og 25. januar ser en ny håndværkerfestival dagens lys. Og den har fået det meget rammende navn Håndværker. Det samme med fokus på strip og bajer. Nej, det gør det ikke. Du får en masse relevante kurser, der normalt vil tage ugevis at gennemføre. Hører du efter, mester? Vi kommer til at hylde det gode håndværk, dyrke de gode fortællinger og give dig ny viden om materialevalg og bæredygtighed. Med de tilbud, mesteren regner, så er der sgu ikke tid til godt håndværk eller gode historier, eller for den sags skyld at bære noget dygtigt. Men så kan du tage din mester i hånden, og så kan I sammen få udvidet jeres horisont, i stedet for at hænge fast i forsiden. Jeg skal fandme ikke holde en anden mand i hånden. Og jeg skal slet ikke have udvidet noget som helst. Det ligger helt stramt. Det er godt, du. Men til jer andre, så handler håndværksfestivalen om at fremtidssikre branchen, tilegne sig ny viden om byggeriet og ikke mindst nedbryde fordommene. Vi skal lude ud i ukrudt som ham her. Det er gratis at deltage. Vi ses den 24. og eller 25. januar i Lokomotivværkstedet i København. Du kan tilmelde dig lige her. Et eller andet sted.